så lagde jeg mærke til, at ham, den lokale tyrkiske politier, han sad med en tåre ned ad kinden. Jeg besluttede mig, at jeg ville gerne prøve at komme til Cypern, for jeg havde hørt, at kollegerne havde udmærket, når de tog derned, og at det med det farlige, det var altså så som så, fordi det forlød, at når de skød, så var det oppe i luften og ikke på hinanden. Jeg blev bedt om at se på et lille problem. Et lille problem, som bestod i, at der i tyrkerzonen af Nicosia boede en ældre dame, der var bedstemor og havde et barnebarn i London, som boede der sammen med sin mor, altså datteren af den gamle i Nicosia. Og hun ville gerne besøge hende, men kunne ikke komme til det, fordi hun havde ikke nogen fødselsattest. Nå, jeg sagde, at jeg kigger på det. Så jeg kørte ned på den græske side, der hvor de udsteder pas. Det var det, hun ikke kunne få. Så sagde jeg, hvorfor kan hun ikke få noget pas? Hun har ikke nogen fødselsattest. Nå. Jamen, har I ikke blanketter til det? Jo, det havde de da, men de havde ikke protokollen. Fødselsprotokollen, som hun var skrevet ind i, da hun altså var nyfødt. Og den er over hos tyrkerne. Jamen, kan jeg så ikke få en blanket med, så tager jeg over og får dem til at udfylde. Nej, det kunne ikke lade sig gøre. Det ville man ikke acceptere. Nej. Jamen, hør så her. Hvis jeg nu kommer med protokollen under armen, og I kan skrive af efter den, så må det vel kunne lade sig gøre. Og de snakkede hurtigt på græsk med hinanden, og jeg forstod ikke et ord af, hvad de sagde, men kropssproget sagde mig, lad ham bare prøve, for det kommer han aldrig til at komme med den protokol her. Men det gjorde jeg. Jeg kørte hjem hos tyrkerne på den anden side af torvet og sagde sådan, fint, sagde de, værsgo. Så jeg mødte op med denne her fine, oldgamle protokol, og så kløede de sig noget i nakken. Ja, men altså, det kunne de så alligevel ikke gøre, fordi hvis nu passet blev væk og sådan noget, så kunne de jo ikke tage en god kopi af den side, sagde jeg. Så overgav de sig. Og så kom jeg så tilbage til det tyrkiske politi, min forbindelse der, og sagde sådan. Ja, men ved du hvad, sagde han, du skal have fornøjelsen af at levere den fødselsattest til den gamle dame. Så jeg blev udstyret med en tykmavet politier af de tyrkiske, og så gik vi ned i de små sidegader ind og traf konen, og hun kunne kun tyrkisk, men ham, der var med, kunne oversætte og sådan noget. Hun sagde en hel masse venlige ting til mig med alle indblandet hver tiende ord eller sådan noget, og så lagde jeg mærke til, at ham, den lokale tyrkiske politier, han sad med en tåre ned ad kinden, så hun må have været meget venlig.